og der og alle vegne. De er ikke til at komme udenom. Og i år har de endda taget forstærkning med. Velkommen tilbage til Tvillingerne. Hej. Dag igen. Okay. Hvem er du? Jeg er storesøster til min lillebror, det er Karin. Så I er blevet til en trio nu? Ja. Okay, fordi der var på et tidspunkt, hvor jeg fik en sms med, at I ville gå fra hinanden. Der var en, der gerne ville gå solo, og jeg tænkte, det er lidt for tidligt i karrieren at gå solo. Det var I to brødre. Men så har I fundet ud af, at I bliver til en trio i stedet for. Ja, trio, synes vi, kunne være sjovt at prøve noget sammen med familien. Ja. Hvem var det, der var ved at gå solo? Det kan jeg egentlig ikke huske, hvem det var, der ville gå solo og det. Nej. Yes. Og vi har valgt at stille op med noget... hvad er det nu? Rent, den der fra den 189 der, med Light My Candle. Ja. Godt. What you forget? Got a light. I know you're shivering. It's nothing that turned up my heat. And I'm just a little weak on my feet. Would you light my candle? Well, Yeah. Ow! all the wax. It blew out again. No, I think that I dropped my stash. I know I've seen you out and about. When I used to go out, your candle's out. They say I have a best ass below 14th Street. Is it true? What? We could light the candle. Oh, would you light the candle? I got a cold. I used to be a junkie. Then I like to feel good. Oh, here. What's that? Candy boil. We could light the candle. Oh, would you light the candle? You want to dance? With you, No, with my father. I'm Roger. They call me, me. Okay, det... Wow, mand. Ja. Det er helt klart virkelig det mest syrede indslag overhovedet. Det er det sgu. Der er ingen, der gør det som jer. Det må man sige. Det Det er virkelig surrealisme. Det er sådan... Det er ufatteligt. Altså jeres timing og hvordan I rammer hinanden og fanger hinanden. Men måske er det i virkeligheden ikke det. Altså, det irriterer mig lidt på en måde, fordi det var så fint, og de kom, og det eksploderede for mig, og jeg synes, de var for fede i forhold til alt muligt andet. Og så kører det, og der er mange, der gav mig ret i det, og det var sgu fedt. Det her er ikke et sted, man går tilbage til. Det her er et sted, man kommer en gang, og så kører, og så sker der noget, og så bruger man det til noget. Okay, men hey, let's get serious. Altså, Thomas, er det her noget, du brænder for, som du vil føre igennem? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan bare ikke få den op igen, tror jeg lige meget, hvad fanden I laver. Det kan jeg ikke. Så ja eller nej, Thomas? Jeg siger nej. Og jeg står fast og siger også nej. Det bliver også nej for mig, men... Okay. Men tak fordi I kom. Okay, tak. Og held og lykke. Ja. Jo, tak. Hey, I tre. Hvad så? Det er ikke så godt. Ej, det gik desværre ikke. Gjorde det ikke det? Nej. Some crazy shit. Det er fordi sangvalget. Jeg mener, hørte I den sang? Ja, det er så sindssygt. You got You're looking a at great my ass. ass. Er I skuffet? Nej, jeg er ikke skuffet. Men jeg er nok altid lidt skuffet. Hvad siger du, Karin? Jeg vil sige, at jeg er ikke skuffet på den måde, fordi nu ved jeg jo så, hvad jeg kan arbejde videre med, kan man sige. Det er tragikomisk, ikke? Præcis. Så man kan næsten... Jeg ved ikke, om man skal grine eller kaste op, altså. Tak fordi I kom. Tak for det, Karin. Ha' det godt. Det var en dårlig afgørelse, altså.